Hej, nu ved jeg ikke, om I kan høre mig, men jeg er i hospitalet. Jeg har en sammenklappet lunge. Kan I se her? Kan jeg måske der? Og det er selvfølgelig ikke sjovt. Jeg skulle have lavet videoer i dag. Det fik jeg ikke gjort, eller det skulle have gjort fredag, lørdag og søndag. Men selvfølgelig ikke. Så i sidste uge, jeg vil ikke snakke meget. Jeg har en kammerat derovre, som så. Så vi må have en god dag.